De data, vi har sat fri, dækker rigtig mange forskellige områder. Vi har et kommunekort, et sådan socioøkonomisk kort, som vi har, der hedder Hedenstedkortet, som omfatter vores befolkning, vores befolkningsudvikling, alderssammensætning, statsborgerskab, sammensætning, beskæftigelsesstatus, virksomheder i kommunen og sådan nogle ting der. Så den der demografiske og socioøkonomiske del af kommunen, hvordan den er sammensat, har vi til at ligge ud på det kort. Og på den eksterne bane var der en hel del borgere, der også henvendte sig. Også nogle af dem her, som er meget engageret i deres lokalsamfund. Og lige pludselig så er der nogle data der er meget let tilgængelige i forhold til at se, hvordan går det egentlig med de der forskellige initiativer, vi har sat i gang, og hvor mange er vi egentlig? Og nogle steder fik man jo så også lige pludselig øjnene op for, at det kunne godt være, at man skulle sætte nogle ting i gang, fordi at den demografiske udvikling, den var måske lidt anderledes, end man havde regnet med. Så på den måde har det også i hvert fald givet noget interesse og sat noget lys på nogle ting for nogle af de her borgere her, som de ikke havde før.